Okay, giv mig lige noget bold. Jeg skal lige vise noget. Det skal vi ikke vise det med. Skal vi spille bordtennis? Nej, vi skal spille amerikansk fodbold. Yeah, mand! Okay. Kom så! Her først, så der er noget med min næve her. Gå af med guldringen. Jeg skal da stå for helvede, mand! Det er ikke noget, man kalder amerikansk fodbold. Jo. Nu skal jeg se, hvordan man gør. Man er fucking fresh, man! Det er min bold. Man, det er min bold, mand! Man, hvad sker der for dig? Hvad laver du, mand? Det er ikke fodbold. Hvorfor? Jo, det er fodbold. Det er amerikansk fodbold. Det er bare Amerika, de har opfundet, ikke? Og så hedder det bare noget andet. Man, så... Har du ikke læst reglerne? Er sindssygt? Så står jeg reglerne, om skinner. Hvad sker for? Der er straffe. Nej, ikke hvad fuck taler du om? Er du ved mig? I anden halvleg, så skal vi gøre sådan her. Hvad fuck er det for nogle bøsseregler, mand? Hvad skal regler? Ja, at man skal stå, modstander skal stå stille. Er der er bolden, så skal jeg fyre dig i hovedet med min knytnæve. Nej. Kender du reglerne? Du skal jo sige det. Du skal jo kende reglerne, inden du spiller det, ikke? Ja, okay, mand. Men er du klar? Ja. Bum, er du fresh? Min bold! Er du fresh, man? Jeg tager en cykel her, mand. Jeg vil cykel. Nu i anden halvleg. Der er sådan, at den anden spiller. Jeg skal spille den anden. Hvor er du skår, mand? Så kan det blive op i den her.